Scanhide lever af at sælge huder til læderindustrien. Og i spor, der har vi fuld fokus på sporbarheden og hvad det rent faktisk kan bibringe de enkelte brands, som arbejder med læder. Sporbarhed kan jo være virkelig svært at demonstrere, og blockchain er en af de muligheder, vi har set for at kunne gøre noget usynligt synligt. Hvis man nu for eksempel tager den her sko, som er vores første samarbejde i spor med brandet Rocamore, så har vi haft en tæt dialog med teamet for at sikre os, at der bliver beriget data ind i den her blockchain, også fra når vi slipper vores læder. Så man kan via blockchainen egentlig som forbruger se hele rejsen, helt ud fra koen og hele vejen egentlig til slutproduktet. Det bliver rigtig interessant at bruge blockchain for rigtig mange virksomheder, fordi det netop kan bruges til at afgøre, om noget er ægte eller noget er en kopi. Så det er der rigtig mange, der har brug for. Det her med at kunne se, om varerne kommer fra en bæredygtig kilde, og hvilken vej de har haft til forbrugeren, bliver rigtig interessant fremadrettet. Det, som er en udfordring, det er jo selvfølgelig at begrænse sig i forhold til, hvad man vurderer, der er vigtigt for en slutkunde. Så vi har været inde sammen med vores forskellige samarbejdspartnere og kigge på, hvad er det, der giver lige netop værdi for din kunde, når vedkommende skal ud og købe dit produkt. Og derudfra kan vi jo så vælge, hvilke informationer vi ønsker at berige produktet med. Man kunne godt være interesseret i at vide, hvad er det for en dyrevelfærd, at den her ko er vokset op under? Hvor har den levet sit liv? Det kan være på landeniveau, men det kan også være sådan geografisk segmenteret ned på region. Men det kunne også have en interesse. Vi var helt sikkert ikke gået i gang med at kigge ind i blockchain, hvis ikke det var for den dialog, vi havde med Lifestyle og Design Cluster. Fordi det var den, der var gnisten til, at vi kunne se, at det her samarbejde kunne være med til at bibringe en værdi for egentlig hele den her mission, vi er i gang med. Det har været utroligt spændende at have Scanhide med i blockchain-projektet, fordi de er netop en af brikken i puslespillet. De er en af de her aktører af mange i en værdikæde for at skabe et godt dansk designprodukt. Det, at de kan bruge en teknologi til at spille hele værdikæden stærkt, det giver dem en sindssyg konkurrenceforskel globalt set. Så nu kan de dokumentere, at det her læder har oprindelse i Danmark, men de kan også begynde at spille aktørerne stærke igennem værdikæden, sådan at slutbrugeren bliver beriget i sidste instans. Hvis du tager læder, så er læder jo egentlig på mange måder en commodity. Det vil sige, hvis du som forbruger står med et stykke læder i hånden, uanset om det så er det ene kommer fra Skandinavien, og så lad os sige fra Kina, så er det svært for dig som forbruger at se forskellen. Men hvis du ved det, så kan det godt være, at det skaber en præference for dig i at gå den ene eller den anden vej. Vi tror på, at transparens det er noget, som er kommet for at blive. Forbrugerne stiller større og større krav til de produkter, de køber, og specielt de bevidste forbrugere. De lader sig ikke spise af med gode historier. De vil faktisk gerne vide konkret en masse ting om de ting, de køber. Hvad enten det er mad, eller om det er sko, eller om det er et møbel. Blockchain-teknologi er en ny teknologi, som jeg vil opfordre alle virksomheder til at få nogle erfaringer med, fordi at på den lange bane skal vi alle sammen implementere blockchain-teknologi, så derfor er det godt at få nogle erfaringer tidligt.